Det er et år siden i dag. Er han død? At livet skulle lide land. Vi har afhørt folk i et år. Det er en meget, meget lille by. Alle kender alle. Vi skal være spydspidsen til efterforskningen, og så skal vi finde et arbejde. Så vi skal være bartender i Hvide Sande. Hvilken slags par skal vi være? Der er de sure, dem der skændes meget. Så er der også de glade. Har du åbne øjne, når du kysser? Velkommen til Hvide Sande. En stor familie. Var det ikke også noget med, at der var en tysk surfer, der blev dræbt? Den sagde, at den er glemt igen.